Så er der endnu en gang kommet en ny bundle i itemshoppen, og denne her gang, der er det Sika bundle. Lad os prøve en gang tage et lille kig på, hvad den indeholder. Der er her Sika. Hun er i to forskellige styles. Hun er godt nok sej, må man sige. Hun er med maske her, og så er hun uden maske. Jeg synes ikke helt, der ellers er nogen forskel på den andet end sådan der masken. Jeg tænker, det må jo være pigeskinnet, eller hvad man skal sige, til Mendes, som er med i Battle Passet her i sæson 5. Hun er i hvert fald helt vildt sej. Jeg synes, hun er sejere end Mendes i hvert fald. Hendes backpack, Arena Elite, med en økse og pile i. Den passer helt perfekt til hendes skins, må man sige. Så er der Arenas Blessing, denne her pickaxe. Med de her, at det måske leoparder eller panter, der er ude for enden. Lad os lige prøve at tage og høre, hvordan den lyder. Det må man sige, det er meget metallisk. Den er faktisk ret fed, må man sige. Jeg kan rigtig godt lide farverne. Så kommer vi til denne her glider. Den er simpelthen for fed, altså Cerberus glider med de her tre, er det sådan ulve. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er i forhold til den græske mytologi, hvad de hedder, men det er galt i sig. Lad os lige prøve at høre en gang til, hvordan den lyder, når den bliver foldet ud. Den er virkelig fed. Bare på den der måde, at hele denne her metalring, den åbner op, og de hopper ind i denne her glider. Cool, må man nok sige. Hele denne her bundle, den koster 2.100 V-Bucks, som sparer faktisk 1.400 V-Bucks. Det er ret mange penge, må man sige. Man kan jo købe dem hver især. Man kan købe skinnet for 1.200 V-Bucks, og denne her pickaxe for 800 V-Bucks, og glideren for 1.500 V-Bucks. Det kan helt klart godt betale sig at købe hele bundlen, fordi at man sparer faktisk rigtig meget på det. Så jeg vil tro, at jeg lige vil købe den her, og så vil jeg se, hvordan hun er at spille med, og hvordan hendes glider og pickaxe de reagerer ind i spillet. Helt vildt sejt. Jeg takker jer, fordi I så med, og have det rigtig godt derude. Vi ses. Hej.